Jamen, velkommen, og tak fordi der er så mange, der vil komme her i dag. Jeg vil fortælle lidt om den første internet-e-mail. Det er noget med Unix på Deku. Hvordan det egentlig kom til at blive med den første e-mail her på stedet. Jeg vil fortælle om Deku-domænet. Jeg vil fortælle faktisk om internetstandarder for EØO. De blev faktisk lavet her på instituttet af for undertegnet. Så er der et spørgsmål om, hvad er internettet? Er det virkelig internettets start, vi står og taler om? Eller er det noget andet? Jeg mener, det er internettets start i Danmark, vi taler om. Så er jeg også økonom, så jeg vil fortælle lidt om lidt mærkelige ting med, hvad har internettet egentlig medført omkring økonomien. Vi skal nok til at kigge på en helt ny økonomi. Økonomi er blevet forældet, altså på grund af internettet. Jeg står som direktør for resten af landet i planlægning. Det var svært. Rap.dk. Hvad er dog det? Der er nok en del af jer, der ikke har hørt om det før. Men det er et lille privat forskningsinstitut, der startede i 1972. Jeg har mine to andre bestyrelsesmedlemmer med her i dag, så det er god repræsentation. Nogle af de projekter, vi har haft, det er internettet som sådan. Vi gav faktisk 17.000 kroner til Deku, eller i hvert fald til de maskiner, der stod over i Dekus maskinstue, således at man kunne autodiale. For det kunne man altså ikke dengang. Det autodiale, det er noget med at ringe op automatisk på nogle bestemte tidspunkter. Og det kunne modem altså ikke i 1984. Så det var simpelthen grundstenen for at automatisere nettet fra Deku af, og altså det, der blev grundstenen til internettet i Danmark. RFC 1345, det er en internetstandard, og det er faktisk den standard, som definerer næsten alle tegnsæt i verden. Og altså internettet, for at det kunne blive globalt, som vi skriver til Global Communications, tror jeg nok er overskriften, ikke? Jamen så skulle man jo kunne snakke alle mulige sprog på internettet. Det kunne man altså ikke til at begynde med. Der kunne man jo tale engelsk og engelsk og amerikansk også. Det var de tre sprog, der man kunne. Det er mig, der har skrevet den der RFC 1345, som definerer alle mulige mærkelige tegnsæt. I Danmark havde vi, jeg mener, vi havde måske 5-10 forskellige 8-bits tegnsæt, og hvordan de EØO der, hvordan de lå, hvordan de kunne mappes til hinanden, så man kunne læse sin e-mail, selvom man kørte på en HP-maskine, eller en digital maskine, eller en Microsoft PC. Og det hører så også sammen med de standarder, det hedder MIME. Så har firmaet lavet projekter for Deconet, Kommunedata, EU, Nordisk Råd, og vi har været meget inde over ISO-standarder, POSIX og UNIX, CSC++, Linux-lokaler, T646, det hedder også Unicode, det har vi også været meget inde overkring, tastaturer, personlige globale profiler er noget, vi laver også, og det er faktisk undertegnet, der i hvert fald lavet nogle af de her, er simpelthen redaktører på ISO-standarderne. Så har vi også lavet en økonometrisk verdensmodel, hvor vi har beregnet, hvordan ser verden ud om 25 år, og kan sige, at det er Kina, der dominerer. Men altså hele Asien kommer op og kører faktisk halvdelen af verdens bruttonationale produkt. Men det var en anden ting. Unix på Deku. Ja, jeg startede her i 73 som studerende, og jeg var så også ansat inde i byen
på noget, der hedder IBT på Københavns Universitet. Og jeg fandt så noget interesse i Unix ved, at jeg gik ind på biblioteket her på instituttet, og så læste jeg i nogle tidsskrifter. Det var den gang, der var ikke noget e-mail. Så jeg læste i tidsskrifter og fandt ud af, at der var noget spændende, der hedder Unix. Så jamen, jeg skulle så have Diku til at køre Unix. Og det kørte man ikke dengang, der kørte man noget, der hedder Solo, Per Brink Hansen. Så jeg fik det hjem. Det tog mig en del tid at få det hjem, og fik det så til at køre på vores PDP'er i 1980. Februar 80. Og jeg fik efterhånden andre studerende, og nok ikke nogen rigtige læger, til at interessere sig for det. Jeg gav dem root password, så var de lige pludselig interesseret, og så fik vi altså sat i drift på B-systemet. Det var noget, jeg fik som studerende, og så blev jeg altså ansat, fordi jeg var kommet til at lave de der grimme ting. Og det er noget, der har holdt i nogle år. De kunne køre stadig Unix. Og Unix er også nu, det er motoren i Mac, og det er motoren i Linux, det er også det, vi har i lommen. Vores smartphones, hvis det er en iPhone eller en Android, jamen, det er jo også Unix eller Linux. Så det er noget, der har holdt sig, og det er jo glimrende. Så, men jeg var lidt i alene i verden. Vi kørte det jo som driftssystem, men der var ikke nogen andre i Danmark, fordi vi var de første, altså, så er man alene. Så Digital, som er solgt maskinen, de kunne ikke blive ved at support, så jeg måtte ud i den store verden, for vi havde nogle problemer undervejs. Der var så en europæisk brugergruppe, som jeg så mødte mig ind i bestyrelsen for. Så var der en konference i, de holdt to konferencer om året, i april 82, hvor formanden for foreningen talte om netværk og e-mail. Og det var altså jo spændende, og han sagde, at vi skulle lave et i hver land i Europa, og jamen, det kunne blive mig i Danmark. Så jeg fik studiebestyrelsen til at give mig nogle penge, til det var nogle telefonudgifter, og det fik jeg lov til, eller Sveindottir, sagde, at jeg kunne godt bruge et eller andet 1200 kroner eller sådan noget. Så var vi i gang med det. De var meget flinke i bestyrelsen. De sagde næsten ja til alt, hvad vi bad om. Det var heller ikke så mange penge. Så det blev den første, den 2. januar 83, en søndag, at jeg var over i maskinstuen. Og jeg har nogle billeder, men jeg ved ikke, om jeg kan nå at vise den, eller måske kan vi finde noget tidspunkt til at vise den. Ja, og det var en, der hedder Jim McKee, han sendte et brev til MCVAX Bang. Det kan I se, der er sådan en udopsegn, der hedder Bang. Diku Bang Kjell. Og det var noget med, at den skulle først til dem der i Amsterdam, det hedder MCVAX. Så skulle den så til Diku-maskinen, og så til sidst skulle man aflevere til brugeren Kjell på maskinen Diku. Ja, og det er faktisk starten på internettet i Danmark, startede nede i vores maskinstue, så det synes jeg selv var jo meget godt gået. Hvis vi vil læse mere, så har jeg en e-mail-side der med papirerne til bestyrelsen og papirerne tilbage fra Dikus bestyrelse, og jeg skal give dig. Og nogle rapporter fra de første. Jeg har en rapport fra starten på internettet fra set fra Amsterdams side, en 30 siders rapport, og der står fint Diku, som er forbindelsen i Danmark, og mit andet arbejdssted i IBT inde på universitetet inde i byen. Så her så den første mail, sådan ser den ud. Det er godt nok den svenske. Men altså, han skrev noget lignende. Og I kan se, at det er lidt de samme. Det er jo de samme headers. Det er ikke også from og to og date og subject og så videre.
Så det er det er standard, det er jo altså en standard, der har holdt sig i nogle år efterhånden. Ikke også? Vi taler 83, og nu er det altså 30 år efter. Ja, så går vi lidt længere frem i historien, cirka 86-87. Der var det ved, det jeg havde jo en plan om, at det skulle være hele Danmark, der skulle op på internettet, ikke også? Det er måske lykkedes efterhånden. Men dengang var det altså telefoner og modemmer, og det var telefoner, man kørte på. Og det kostede jo penge, og det fik vi da også penge ind for de der kunder, vi havde. Men de kunne, det er jo en svag statsinstitution, Københavns Universitet. Så det røg i det, indtægterne røg i det, det var det sorte hul. Det var nemlig, som statsinstitution, der kunne vi kun få penge ind, og vi kunne ikke bruge dem igen. Det var dengang. Men så, jeg tror, det var Stig Skelbo, som jeg så snakkede med. Han sagde jo, der er 200.000 her, det går ikke så godt. Og så sagde jeg, okay, Stig, jamen, vi kan måske ikke finde en ordning, men vi får det flyttet hen et sted. Hvor, og det blev så til min forening, The Cook, at vi godt kunne stå for det. Og hvis I gerne vil lægge lokaler til og sådan noget, så kan vi sagtens finde ud af det. Så det fandt vi ud af. Var der de her hollænder, var meget søde, og de var dygtige, og de mente, det der top-level domains af alle de europæiske lande, de skulle have. Det hedder top-level domain. Det er altså at sige .dk for Danmark, .de for Tyskland osv. Og det synes vi da også, det var, vi ville også gerne her i Danmark, så det gjorde vi. Og så fik vi lavet den første Rode-server i Amsterdam. I Amsterdam skulle, ikke i Danmark, fordi vi havde jo ikke rigtig IP-protokoller. Så det var i Amsterdam, det blev gjort. Og vi registrerede DK-domænet i juli 1987. Og det synes vi jo var dejligt i det her DK-net, som vi kaldte os, fordi vi synes det var pænt og sådan. Hvis I kan se, hvad man ellers var ude i, hvis man skulle have en OSI-adresse, skulle man hedde GLI med Kent Simonsen, F. Søvendame, Simonsen, Oli, Diko, A.I. med Nerva og Skåsbejer, og jeg skal give dig, og C.I.D.K. Ikke også? Det var min Diko-adresse i X400. Så vi lavede en navneaftale. Jeg sagde, jamen det her, det var en konkurrencesituation, så jeg synes, de var pæne, de her .dk-adresser, og det skulle vi så kunne markedsføre os på. Det var også med DK-domænenavnene. Men der var de andre så også. De synes også, det var godt med det her DK-domæne. Så vi lavede så en aftale om, at vi for det første brugte DK-domæne, alle de net, der var. Og der var altså flere net. Der var blandt andet noget, der hed Ørn, som var et IBM-forskningsnet. Og så var noget, Digo havde noget X400, så var noget digital netværk her. Og de fire net gik så sammen om at lave en navneaftale, og jeg ved, Claus han vil fortælle mere om den. Og det, der var specielt ved den, det var, der er ikke noget med gov.dk, hvis I ved engelske navne, så hedder de et eller andet gov og kom, eller CO, japanerne gør det samme. Koreanerne gør det samme, men det sagde vi, eller det sagde jeg, det, hvis I skal være med på det her, så er der ikke noget med de her anden niveaus navne. Det skal være for eksempel digo.dk, det skal være, eller ibm.dk, det skal være, det der gider vi ikke, det er bare noget pjat. Godt, så går vi over til det der Worldwide Communication. Som var også en del af foredragets eller hele chancens emne i dag. Og det er faktisk også noget, der kommer her fra Digo. Bare I ved det. Det er også, altså, I ved, World Wide Web, ikke?
Der er også, der står for World of Wild, og så står det på World. Det er sådan lidt, altså det var det der, jeg talte om, at der var en masse tegnsæt, og altså hvis man skal kommunikere på andet end engelsk, så skal man altså have styr på de der tegnsæt. Der lavede jeg så den her RFC til 1345 med 100 sider spekulation af forskellige tegnsæt, og hvordan man kunne konvertere imellem dem. Det var, fik jeg så indarbejdet i SendMail 565, som var industry standard. Det var det, man kørte med. Alle kørte med det over hele verden. Så det blev sat op der. Der blev også lavet noget mine på samme tidspunkt. Det var attachments. Hvordan det blev specificeret, det blev faktisk, de der ting blev lavet på samme tid. Og så har du faktisk World Wide Web, nej, World Wide Communication. Og web kommer først lidt senere. Det kommer først i 91. Og det her står cirka 91. Noget lidt senere, 97, der er jeg faktisk med til at skrive en anden internetstandard, der går ud på, at man bruger UTF-8 i alle, overalt i internet. Det er anbefalingen som politik. UTF-8, hvor mange ved, hvad UTF-8 er? Jeg må nok hellere forklare den. Det er altså en måde, man lavede et stort tegnsæt, der hedder 1046, og det hedder også Unicode, og det er et tegnsæt, hvor hele verdens mærkelige tegn og gerninger er i, med det samme. Og så er UTF-8 en måde at sende det over nettet. Så, det tror jeg, vi er ved. Næsten færdig. Der var mange net i begyndelsen, og derfor hedder det internettet. Det er nemlig det, der går imellem nettene. Og det er det er så styret af de her internetstandarder. Der er en standard for mail, der er en for news, der er en for World Wide Web og protokoller. Der er, jeg ved ikke hvor mange, jeg tror vi er oppe på 6.000 eller sådan noget nu om dagen. Så der var en internetstandard for mail og for news, som vi brugte der i 83. Jeg tror, den hedder RFC 733 eller sådan noget. Så dengang, der er nogen, der siger, at ja, internettet startede først, da vi fik TCP-IP. Men altså, vi fik TCP-IP i 89, og det var ikke nogen stor version for os. Vi kunne godt lave lidt telnet, og vi kunne godt lave lidt FTP, men det var stadigvæk e-mail, vi kørte. Det var stadigvæk news, der var, eller usenet, der var det store nummer dengang. Så det her mere, altså standarderne mellem, hvordan man kommunikerer mellem internet af de forskellige net, det er det, der definerer internettet. Og derfor siger jeg, at internettet startede der i 2. januar 83 i Danmark. Så ja, og webbet var slet ikke i gang i 89, hvis det kom først i 91. Så ja, der var mange ting, der er kommet. Ja, så sidste ting, jeg er jo som sagt også økonom. Jeg siger, at internettet har faktisk ændret afgørende vores samfund, ikke bare det, også økonomien, det må skrives om. For eksempel internettet, det er jo meget gratis økonomi. Så hvis vi søger på Google, eller hvis du bare kigger på en webside, det er jo gratis. Store træk. Facebook, Wikipedia, e-mail, det er jo gratis. Store træk. Så derfor, økonomi, det er jo sådan noget med, jamen, du betaler til mig, jeg betaler til dig, kroner og øre. Og hvis der ikke er noget kroner og øre involveret, jamen så indgår det ikke i bruttonationalproduktet. Ja. Så er det ikke eksisterende. Jeg synes jo, at jeg selv bruger
rimelig meget tid på nettet. Jeg tror faktisk også, at en del af jer andre bruger lidt tid på nettet. Nej, det er værre end det, ikke? Vi bruger alt for meget tid på nettet. Og det bliver altså, det indgår simpelthen ikke i bruttonationalproduktet. Meget af det. Måske lidt med Google-annoncer, ikke også? Men altså, hvor tit klikker jeg på en Google-annonce? Ikke meget. Og det er jo virkelig, hvor tit bruger jeg Google? Ja, jeg ved ikke, hvor mange gange det er om dagen, vel? Altså, ja, vi skal til at opfinde en anden måde at finde ud af, hvad foregår der egentlig i samfundet. Hvis vi skal, ja, internettet er langt større end det. Der er jo allerede de største firmaer i verden, altså Google og Apple og hvad de ellers hedder, Microsoft og dem alle sammen. Ikke? Det er jo internettet, de kører på, ikke? Men det meste af det bliver ikke målt, at hvad de laver. Og det betyder også, at fordi det er gratis, jamen så er en stor reelt vækst, den er mulig. Fordi ja, det koster jo ikke noget næsten at kopiere en film til, hvis man må. Ikke? Ja, det var mine ord. Jeg tror, jeg faktisk nogen har holdt til tiden. Hvad tager vi spørgsmål? Ja, ja. Vil det være muligt at få nærmere på, hvad skal vi sige, hvilke grupper, hvilke faglige grupper, hvilke brancher, ja. Altså til at begynde med der i 83, 84, 85, jamen det var jo som sagt her på DIGO, det var meget sådan nogle datalogere og ingeniører, der startede. Vi havde meget tidligt, havde vi også firmaer som Regncentralen og Christian Rosen med, ikke også, og Software Engineering, her, store datalogredder. Så det var til at begynde med det, og så senere, altså vi lavede som politik, jamen vi sagde, kære firmaer, slut jer på, og så få alle jeres ansat på, og lave en navngivning med for eksempel jeres initialer, eller fornavn, kontakt, efternavn, og så videre. Det sagde vi så lidt senere, altså midt 80'erne, 86, så sagde vi, at det var potentialet, at alle skulle på, og alle firmaer skulle på. Og vi lavede så også en ordning, hvor vi så sagde, at alle almindelige mennesker med Moland, de kunne komme på for 200 kroner om året. Men det var, som du siger, eller som jeg siger, altså mest nogle tekniske tal. Okay, er altså, jeg har jo de tilmeldingerne fra de enkelte sites, ikke også, og som jeg har tilbage, jeg har de første par hundrede, og hvornår de er meldt til. Altså, det var noget, de skrev under på, jamen, vi vil betale til DIGO, så mange de regninger, som DIGO sender ud, ikke også. Og jeg ved ikke, der er så statistikker på, hvor meget de har sendt, og så videre. Jeg ved ikke, vi laver jo ikke kontoopgørelser for de enkelte firmaer, hvor mange brugere der er, og hvem der havde sendt. Det må de skulle selv om. Ja. Ja, ja. Men noget er der. Ja, jeg tror, vi er et spørgsmål. Det har fortsat været det her fortsætter med at sige, og det er de stande, som vi har arbejdet sammen undervejs. Det, jeg godt vil spørge dig om, det er den generelle historie omkring internet og internettets udvikling. Det er, at det var det amerikanske forsvar, som via de amerikanske, eller finansierede de amerikanske universiteter, til at udvikle protokoller, som kunne være et alternativ til IBM's knudepunktsnetværk, hvor man havde alting stående enkelt knudepunkter. Så ønsker man internettet, således at man kunne kommunikere, uanset om noget af det blev ødelagt. Hvor meget betød det i den tidlige udvikling, og var det, I lavede der, og Danmark lavede, var det kun, at man ligesom
afsmitning fra noget af det, der skete i USA fra de amerikanske universiteter via nogle andre steder i Europa, som havde kontakten derovre til? Altså, det vi kørte i mange år indtil, altså fra 83 til cirka 89-90, det var det, der hedder UCP-netværket, som ikke var et DARPA-netværk, altså med TCP-IP. Men altså, det var vores eget netværk, kan man sige. Ikke? Og jeg vil da sige, altså, vi havde så et europæisk samarbejde, hvor der også var nogle russere med, ikke også? Og du ved jo, hvad der skete i 90'erne, hvor jerntæppet brød sammen. Det eneste, der fungerede på det tidspunkt, det var faktisk netværket, altså UCP-netværket. Og det var så rimelig udviklet, både her hjemme i Danmark, og så også altså, overalt i Europa. Så det var altså lidt som Libyen og Egypten, altså der havde nettet en rimelig afgørende rolle i den russiske anden revolution i 90, eller nej, det er ikke i 90, og der muren brød ned i Berlin. Så senere kommer vi så på med TCP-IP. Ikke? Også, der var også nogle regler med, at vi skulle sige noget, der hedder altså nogle use, restricted use ting, hvor vi måtte skrive under på, at hvis vi snakkede med USA, jamen, så måtte det kun være altså noget forskningsagtigt halløj. Acceptable use policy, tror jeg, det hed. Men det blev så åbnet op, og de lavede noget NSS-net, og det blev nemmere at kommunikere med dem. Men altså, i Europa havde vi ikke nogen restriktioner på det, og de faldt så også med tiden i USA.